Vi arbejder jo på den filmbedste. Ja. Det skulle handle om en 10-11-årig dreng, hvis far er keramiker. Hvis nu jeg laver en scene, hvor jeg spiller skakken mod far. Jamen altså, alene det, du kalder ham far, det er unaturligt, for det gjorde vi ikke, mens han levede, der kan vi ham Niels. Jeg synes, det føles forkert. Jeg synes, det føles klamt. Jamen, det er faktisk rigtigt nok. Jeg har aldrig nogensinde kaldt ham far. Vi mistede Niels, min bror og jeg, da vi var omkring 18-20 år gamle. Ja. Og du mistede jo sådan set din søn. Ja. En 53-årig mand fra Tæfstrupvejen blev anden juledag fundet død på en skovvej mellem Sneptrup Præstegård og Risvej. Tror du, vi har et specielt mørkt sind i familien? Vi skal vi ikke hellere snakke om nutiden og fremtiden. Hvorfor? Fordi du er ængstelig. Og det er din afstøbning af min fars hånd. Det er fordi, du skal læse om, hvordan dine børn har det. Du har hele tiden sagt, at det var de ikke påvirket af. Det har du sagt gentagende gange. Jeg kan ikke slippe det. Du har heller aldrig talt med en psykolog om det. Jo, det har jeg da. Jeg har været til flere psykologer end dig. Elle passionnait et puis mais et puis il y avait le côté de la mort de son père mais ça je crois que c'était plutôt inconscient parce qu'au début il m'en avait pas parlé et il est mort là-bas aux îles Féroé. Oui, il est mort aux îles Féroé. Når jeg er så bange for at få børn på grund af den smerte jeg vil give, er det fordi jeg selv er svært ved at acceptere livet. Så kom jeg til at tænke på at Niels jo også mistede sin far da han var ung. Ja. Og om det har påvirket Niels. Det er meget jeg har lyst til at tisse stille med. Jeg kan godt genkende den her håndskrift. Det var min fars håndskrift. Og den er altså ikke nem at læse. Jeg tror, jeg er her på grund af min fars død. Jeg har aldrig kunne acceptere hans død, og jeg er her for at dræbe Færøerne og for at genskabe livet. Jeg tror, en af de ting, som jeg virkelig er bange for, det er, at der er et eller andet sådan skæbne. Kære far, jeg må forsone mig med det, jeg kender og kan huske af dig.